4, 5, 6. Nu her i dag, torsdag, der er vores plan jo, at vi skal rykke lidt rundt på teltene for dem. Nogle af dem låner vi af Karise Efterskole, nogle andre af vores egne telte. Og det er fordi, vi har Karise Efterskole lige haft et stort arrangement i går. Og det er fordi, vi låner hinandens ting lidt på kryds og tværs. Det har været en rigtig god ting, synes jeg i hvert fald, formidlet, at vi kan formidle hjælp til hinanden. Så både det partytelt skal flyttes derop, og så skal det partytelt flyttes herhen. Jamen, jeg synes, det er super fedt. Altså, det er jo vigtigt for lokalmiljøet, at vi har noget at være sammen om. Det her, det er i hvert fald noget, hvor vi kan være sammen, og vi kan mødes og hygge os, og høre noget musik sammen. Og det tror jeg er med til at hjælpe sammenholdet i byen. Så det er rigtig godt. Det er godt, at faktisk kommunen støtter op om det, og vores lokale sponsorer, de frivillige er her, så vi kan få det til at lykkes. Så det skal, hvis vejret holder, så skal det nok blive godt. Men vi har lidt en udfordring i forhold til pladsen, når vi skal rykke rundt på nogle til. Jamen, nu skal vi have flyttet det her telt, for det har udtjent sin værnepligt hernede i denne ende. Nu skal vi have det op i den anden ende. Så nu har vi lige en udfordring, men der kommer nogle af de unge mennesker fra efterskolen nu og hjælper. Så skal det nok gå. Yep! Så udad først, herovre af først, ikke? Og det er Borger- og Erhvervsforeningen i Karise, der arrangerer det her kulturnat. Og vi er så heldige, at vi har nogle frivillige hjælpere. Vi er 8-12 stykker, lidt på skift. Nogle kan den ene dag, nogle kan den anden dag. Men de kommer helt frivilligt og er med til det og bruger her 6-8 timer på at arrangere det her. Og de kommer før arrangementet og i morgen på selve kulturnatten også og hjælper, og de er med til afrydningen igen på lørdag formiddag. Så det er vi kan ikke afvikle det her uden at vi har nogle hjælpere, der frivilligt kommer og siger, vi giver den op. Det er fordi min kone er kasserer, og så på den måde bliver jeg involveret i det. Men det er da også sjovt. Vi har det jo meget hyggeligt og kan rende og joke med hinanden. Så det synes jeg. Hvorfor er det vigtigt? Ja, det er jo for at gøre lidt for byen og hjælpe til. Jamen, det er jo en årligt tilbagevendende begivenhed, ikke? Som der bliver snakket om i hele byen. Hvad er det bedste ved det? Jamen, det bedste ved det er jo, når det er overstået, og vi får alle de der positive tilbagemeldinger, og folk de har haft en god oplevelse. Det er jo vigtigt for byen, at der sker et eller andet, så at man kan sige, at det ikke er bare en helt død by, og at der er så mange som muligt, der bakker op over det. Altså jeg håber jo virkelig, at der kommer nogle mennesker, fordi hvis ikke der er nogen lokalt, der bakker op om det, så kan man sige, så er lidt af arbejdet spild. Så at det er sådan vores mål, og vi prøver også at prøve at få nogle ting, som er både til børnene og de lidt unge mennesker, og sådan vi prøver at få alle aldre med i det. Ja. Du kommer der så, der er dejligt, og bliver det sammen med i morgen, så er det fint at afvikle en kulturnat på den måde der. Jeg synes faktisk, det går rigtig fint. Jeg synes, det nye setup, vi har lavet, hvor vi har haft vores kunsthåndværk om bagved, og man har haft mulighed for at gå rundt, og de også har haft mulighed for at sidde i tørvejr, hvis der lige skulle komme en byge, der varede 2 minutter, så alle deres ting ikke blev ødelagt. Det har fungeret godt og været godt for dem og godt for os. Det har været hyggeligt. Vi har fået lavet noget rum om bagved, og så har vi fået lavet et mindre rum heromme, hvor vi så har musik og underholdning. Så hvor vi måske tidligere havde nogle meter op foran scenen, som var bare. Det er der ikke mulighed for her.
Alle er tæt på scenen, og det betyder også, at børn og unge mennesker, der træder op på scenen, og måske ikke er så scenemand, de får en helt anden sceneoplevelse i, at der faktisk er mennesker tæt på dem, og de kan se det på dem, så det fungerer rigtig godt. Så hvordan har du? Det har jeg sgu meget godt. Det er rigtig fint. Nu håber jeg bare, at folk bliver hængende, og dem, der står og knokler med mad nu, også får solgt noget mad. Og når så Party Factory, som stiller op heroppe bagved, er klar til at give den gas, hvor vi lige løfter energiniveauet, og så folk er klar til at have en fest. Det har været besværet vejr, vil jeg sige. Vi har fået fuld valuta for arbejde. Der er fyldt med mennesker og glade mennesker. Det er godt at se. Kan vi gøre det? Jamen, klokken var cirka kvarter over 2, da jeg trak det sidste stik og slukkede af lyset her. Og var sikker på, at der ikke var nogen... Der er ikke nogen mennesker tilbage. Det gik godt i går. Det er sikkert. Så nu skal vi lige have det sidste, færdigt. Så kan vi holde fri i eftermiddag. Sådan. Ja, vi er sikre. Der er så allerede røster nu her omkring, hvordan skal kulturnatten i 2025 være, om det skal være en fredag eller lørdag. Det er jo mange i byen her vil gerne have det lørdag. Så er de ikke på arbejde, så er der fri og forfred. Så det kan være, men den diskussion tager vi, når vi evaluerer en gang her i september og oktober og november måned. I er ikke samlet alle sammen, dem der har hjulpet før, under og efter, men nogle af jer er samlet i hvert fald, og det er jeg i hvert fald foreløbig lige sige til alle, der mange tak. Uden jer, ingen kulturnat. Altså det er helt definitivt. Vi er godt nok 6 mennesker i bestyrelsen, det kan vi bare ikke klare. Sådan der. Og det ved vi, så vi får hjælp udefra, og nogle af dem, vi har lånt til, kommer så også her i dag og hjælper os, og tak for det. Og nogle af dem, som vi også har nu her til maratonen der, de kommer også og hjælper os med at tage ned, og så kommer de til juletræsstillingen også og sætter op og tager ned. Altså det er sådan den der handel, vi laver med de forskellige, så vi ligesom kan få noget ud af det alle sammen på en eller anden måde. Så det er rigtig godt, men tak foreløbig til jer. Det er rigtig godt, og det er uundværligt. Så, det var det sidste, og så er vi færdige for Kulturnat i år. Tak til publikum, tak for at I kom, og med stor opbakning. Dejligt.